Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag, der skal vi reagere på den her video. 10 ting du ikke vidste om MGP. Nej, NMWH eller No Matter What Happens. BFF. NMWH. Nå, ja, nu skal vi i gang. Hvorfor blev MGP aflyst i 2010? Hvilken berømt dansk rapper har været med i MGP? Og hvordan endte MGP med at ødelægge adskillige deltagers liv? Få svar på dette og meget mere i denne video, hvor vi tager et kig på 10 ting, du ikke vidste om MGP. Vi skal se med til slutningen for at vinde et shoutout, men lad os så komme i gang. Fact nummer 1. MGP, også kendt som Børnenes Melodi Grand Prix, er en dansk sangkonkurrence for børn, som blev sendt første gang i år 2000 på DR1. Det svarer lidt til børneudgaven af den danske sangkonkurrence Melodi Grand Prix. Her er det så bare kun børn i alderen mellem 8 og 15 år, der kan deltage. Faktisk har programmet ikke altid hed MGP. Nej, da det blev afholdt første gang, gik det under navnet Børneetterens Melodi Grand Prix. Ja, et lidt mystisk navn, men heldigvis skiftede de året efter i 2001 til det nuværende navn MGP. Fact nummer 2. MGP blev lynhurtigt en kæmpe succes, og i 2002 så godt an, at den blev udvidet til at gælde hele Norden, da der i samarbejde med Sverige og Norge blev afholdt et MGP Nordic. Det blev endnu vildere året efter i 2003, da MGP blev endnu større. Her blev der nemlig i samarbejde med EBU afholdt en europæisk MGP i Forum i København den 15. november 2003. Den begivenhed fik navnet Junior Eurovision Song Contest, men det viste sig hurtigt, at den europæiske udgave af MGP blev lidt for stor. I 2006 gik Danmark og Norge faktisk jeg håber, I har haft godt nytår og genoptog MGP Nordic i protest mod behandling af børnene i den europæiske udgave. Fact nummer 3. MGP er blevet en slags tradition hos mange, og hvert år ser tusindvis af danskere med, når det bliver sendt live. Vidste du godt, at der var et år, hvor MGP faktisk blev aflyst? Det var tilbage i 2010, så blev det første år siden MGP begyndte, hvor begivenheden blev aflyst. Ifølge børn- og unge redaktør i DR, Signe Lindqvist, handlede det om at gøre MGP-konceptet mere moderne. MGP skulle være noget helt særligt, der også fremover kunne tilbyde børnene meget andet og mere, end andre shows og musikprogrammer kan. Men det betyder, at der ikke rigtig nogen, der ved. Men i hvert fald kunne man se en stor forandring. I forhold til 2009, hvor scenen og publikum var ret lille, så var der meget mere gang i den i 2011 med større scener, mere avancerede kameravinkler og lysshow. 79% af jer, der ser med videoer, er ikke abonneret. Det betyder, at de kan glip af spændende videoer som denne. Så subscribe dig lige. Du får fede videoer hver uge. Det er helt gratis, og så kan du altid ombestemme dig. Fact nummer 4. Lige siden år 2000 har MGP været ansvarlig for nogle ret store bangers, og mange af vindersangene bliver betragtet som klassikere. Jeg kan i hvert fald huske, at nogle af de her MGP-sange blev spillet til fester, da jeg var barn. Og for at være helt ærlig, så spilles mange af sangene stadigvæk. Nogle af de største MGP-hits inkluderer sange som Tro på os 2 af Sepp, Arabiens Drøm af Anna Gadegaard, Tro på dig selv af Chestnut Avenue, og man må selvfølgelig ikke glemme den mest legendariske sang af dem alle, Jeg er en gamer af Thomas. Ja, den er god. Fact nummer 5. Der er ingen tvivl om, at man bliver lidt af en stjerne, hvis man har været med i MGP. Men nogle bliver lidt større berømtheder end andre. Der er nemlig et par eksempler på deltagere i MGP, som udviklede endnu større karriere, efter de har deltaget i showet. For eksempel har den danske rapper Jimmy Leon faktisk været med i MGP. Det var helt tilbage i 2006, hvor han medvirkede i sangen Penge. Dengang gik han under navnet Lil G, hvilket er ret skægt. Et andet eksempel er Anne Gadegaard, der kun som 12-årig blev populær i MGP med sangen Arabiens Drøm. Siden optrådte hun også til en af de voksnes Melodi Grand Prix med sangen Suitcase. Det samme er tilfældet for Emma P, som vandt i 2014 med sangen Du ser den anden vej. I 2022 deltog hun så i det voksne Melodi Grand Prix, som hun desværre ikke vandt. Fact nummer 6. Vidste du godt, at det var tæt på, at MGP aldrig blev afholdt? Da konceptet først blev udgivet i 2000, var der faktisk utrolig mange folk, der var imod ideen om at lade børn optræde i en konkurrence. Det var fordi, at man mente, at det satte alt for meget fokus på konkurrence og den ene person, frem for fællesskabet og venskab. Derfor var der ret mange mellemledere inde i DR selv, der reagerede ret hårdt og udtrykte stor modstand mod den nye retning. Alligevel blev MGP sendt på tv på grund af en ændret ledelse, og fordi ungdommen begyndte at lægge større vægt på opmærksomhed og konkurrence, og sådan blev MGP en kæmpe succes. Husk at tjekke vores bedste trøjer. De er perfekte til de smarteste detektiver og de allerstørste dinosaurfans. Glem ikke kæmpe husmånd med UFO'er på, og superbrillerne, der kan se fakta. Så husk at tjekke helt ud med det første link i beskrivelsen. Fact nummer 7. Mange tænker nok, at det er ret simpelt at tilmelde sig MGP, og det er det egentlig også. Bare så længe man overholder en masse regler. For eksempel skal du selv skrive din sange, og du må ikke få nogen som helst hjælp. Denne regel er ret vigtig, og jeg kommer ind på senere, hvad der skete med nogen, da de brød den.
Du må heller ikke være en del af et pladeselskab, hvilket giver god nok mening. Da jeg kiggede på tilmeldingshjemmesiden, fandt jeg ud af, at man faktisk kan være helt op til 6 personer i en optræden, hvilket er ret spøjst. Kan jeg vide, hvorfor man ikke ser så mange deltagere på én gang? Fact nummer 8. Jeg nævnte lige før, at det var vigtigt, at deltagerne selv skriver deres egne sange. Den regel er så stærkt fremhævet af DR selv, fordi der tilbage i 2003 var kæmpe drama, da det kom frem, at mange af MGP-sangene dengang i virkeligheden var blevet skrevet af professionelle musikere. Reglerne var oprindeligt, at deltagerne kun måtte modtage fra en voksen. Men det var der tydeligvis nogen, der ikke forstod. DR har siden da selv sagt, at hvis det viser sig, at sangene er skrevet af voksne og endda professionelle musikere, så vil DR i fremtiden boykotte dem i sin programflade. Altså, de vil helt lade være med at sende deres musik på tv eller radioen. Fact nummer 9. Det her fact er et ret dystert et af slagsen, for det handler nemlig om den mørke side af MGP, og hvorfor det ikke altid er sjovt og glade dage. I 2022 udgav DR nemlig en dokumentarserie ved navn MGP, Børnefesten, der gik amok. Her snakker tidligere MGP-stjerner, som nu er blevet voksne, om hvordan det var at være med. Det viser sig, at nogle af stjernerne blev behandlet ret forfærdeligt. I dokumentaren møder vi blandt andet Sisse Søby, som blev kåret som en af de allerførste MGP-vinder, da hun strøg til tops ved MGP 2001 med sangen Du har brug for mig. Et snit som medførte, at der var mange voksne mænd, der fandt hendes nummer i telefonbogen og ringede til hende og sagde alle mulige klamme ting. Hun var kun 15 år på det tidspunkt, hvilket gør tingene endnu mere forfærdelige. Vinderen af MGP 2002, Ras, fortæller, hvordan han blev kastet ud i alt for mange optrædener, og han følte sig for presset til at lave flere albums, indtil han til sidst knækkede. Morten Philipsen, som også var med i 2002, fortæller, hvordan Se og Hør kårede ham som en af de 10 lækreste singler, selvom han kun var 16 år. Alle disse skrækhistorier ser ud til, at de for det meste var sket i starten af MGP i 0'erne, og siden da er der heldigvis kommet meget bedre styr på deltagernes trivsel. Fact nummer 10. Det forrige fact var ret trist, så derfor må jeg hellere fortælle et lidt sjovere fact. Det har nemlig noget at gøre med MGP i 2025. Her er der 8 finalister klar til at fyre den fuldkommen af. Men vidste du godt, at der er et hemmeligt easter egg i en af gruppernes outfits? Det er nemlig drengegruppen Tempo, som optræder med nummeret Lyst til at hoppe. Har du opdaget, at deres hættetrøjer er en reference til Alvin og de frække jordjægere? Skægt, ikke? Men nu kommer quizzen, hvor du kan vinde et shoutout. Først skal du lige give et shoutout til vinderen af sidste videos quiz, og det er #14. Nej, ikke for ham der. Sådan der. Nå, tusind tak fordi I så med i hvert fald. Husk at like og subscribe alle de der ting. Vi ses næste video. Hej!